Ja, godmorgen. Vi er så vel ankommet til dansk soil. Jeg vil bare lige sådan demonstrere forsøgsvis, hvad det er for nogle pragtfulde stunder, der venter os, hvis vi vælger at relokere til dansk jord igen. Så vi kan lige se lidt ud af vinduet her, hvordan folk de render rundt og hygger sig. Det er så en af de sådan lidt mere tropiske afkroge af hovedstaden, Amager Strandvej. Her ser man jo folk, de virkelig er i færd med at hygge sig. Med noget cykelkørsel. Og så ligger man så ellers her i sin Peugeot 206 og forsøger at få dem til at blive på vejen. ESP'en spræller af helvedes til. Der står en sød fyr der ved at skovle sådan af, fordi lidt mere mindre privilegerede trafikanter. Nå, jamen, så kan jeg bare sige god jul.